500 meter, drej til højre og følg Hillerødvejen. Drej til højre og følg Hillerødvejen, rute 6. Fortsæt på rute 6, 1 km. Om 600 meter, drej til venstre ind på frakørslen mod rute 19. Drej til venstre ind på frakørslen mod rute 19. Fortsæt på rute 19, 7 km. Der er nu en hurtigere tilgængelig rute. Spar 7 minutter via rute 19 og Ravnsnæsvej, rute 207. Tryk for at omdirigere.
600 meter, tag anden frakørsel i rundkørslen og bliv på rute 19. Kør ud af rundkørslen på rute 19. Fortsæt på rute 19 4 km. Om 500 meter, tag anden frakørsel ved rundkørslen og bliv på rute 19 mod Hørsholm. Kør ud af rundkørslen på rute 19.
Fortsæt på rute 19,5 km. Om 600 meter, hold til højre. Hold til højre mod rute 207, skilte til rute 207, Rungsted.